Åh, lille frøken Larsen, er de ikke lige? Ja, hvad er det, de ønsker, frøken? Jeg kan desværre ikke vente længere. Vil det ikke være rart at sige til min mor, hvis hun skulle komme? Men der er du, min søse pige. Og du må ikke være vred på mig, fordi jeg kommer for sig. Jeg kommer aldrig lige om det, hvis du ikke tilgiver mig. Gud, det er da ikke dukker. Nej, gud, der lå de bevægelser der. Nå, hvor er så den drak med piger? Jeg skal sige, at hun har forset her på en lille grøn en. Der er nu det med grønt, og når grønt er kønt, så er det kønt. Frøken, og frøken, et forfærdende, det var dog modbydeligt. Nå, nu må jeg så bede om at være på museum, der ved man da, hvor man har dem. Jeg hører, sig mig, er det helt umuligt at få tilkaldt et levende væsen? Frøken, frøken, kom nu, frøken. Det er i orden. Er det nu dig? Nej, nu må jeg ikke byde mig mere. Nu kommer der straks en direktrice. Nå, det var godt. Kan så gå ind med frøken i kabysen, ikke? Og få prøvet den, og så få lidt nålehæft i ryggen, hvis det er nødvendigt. Hun er så tynd, den lille pyven. Ja. Nej, har du set? Hvis det ikke er et fata morgana. Nej, kom. Det er lige deres type. Den er ikke for ung pigeagtig, snarere en lille smule dame. Åh, det må de endelig ikke sige, mens mor hører på det. Bare at du kunne få fat i tante Esther. Smuk kjole, det lille pærtebue. 150 kroner. 150. Esther, Esther, kom. Der er sådan en lille anvendelig trøje til dig. Ja, men lad mig lige se den røde, Arsene. Ja. Kom, Esther. Kom, skal du bare se. Ja. Er den ikke smart? Jo, det må jeg sige. Der har du været heldig. Esther. Ja? Hvad vil du have for at sige til mor, at du synes, at den er vældig ung pigeagtig, nærmest barnlig? Nu har jeg hele mit liv fået tøj i børneafdelingen med flæser og smak og det hele. Jeg er snart 18 år. Du aner ikke, hvor ungdommelige møder godt kan være tyranniske. Jamen, jeg synes, den er almindelig yndig, så jeg skal gerne støtte dig. Ja, lad mig se, lad mig lige se. Ada, Birgit har dragt den på. Kom. Ja, nu kommer jeg. Værsgo, Brøn. Undskyld, nu skal jeg tage den. Nå, hvad er det? Nå, der er du med sødt, lad os se. Nå. Ja, sådan lige frem munter er den jo ikke. Sig mig, frøken, krøller stoffet. Nej, det gør det jo aldrig. Lad os se. Ingen dække der er foran. Ingen dække der er bagpå. Ikke en eneste lille dække der er noget sted. Sig mig, er det rigtig unge pigeagtigt? Jeg synes måske snarest, det er en lille smule for barnlig. Det kan jeg ikke indse. Jeg synes, den er yndig, og hvis lille Birgit kan lide den, så skal hun have den.